Skab tillid gennem interesse og gode spørgsmål. Tillid kommer ikke af sig selv. Det er en forudsætning for arbejdet som virksomhedsmentor, at der er tillid mellem dig og menti. Du bidrager til at skabe tillid ved at spørge og lytte med oprigtig interesse. Tillid bygges blandt andet op ved, at du stiller de spørgsmål, som gør dig og menti klogere på, hvordan I kan gribe jeres samarbejde an og hvilke rammer du skal være med til at skabe i virksomhedspraktikken. Fortæl gerne, at du stiller spørgsmål for bedre at kunne hjælpe, og at et kendskab til mentis udfordringer og styrker gør det lettere at skabe en god praktik. Ved at spørge viser du samtidig, at du ikke har berøringsangst over for de udfordringer, menti har, og at det ikke er farligt at snakke om, hvad der helt konkret skal til, for at virksomhedspraktikken bliver meningsfuld. Som mentor skal du sørge for at skabe trygge rammer for menti. Det gør du ved at vise, at menti kan stole på dig, og at du er der, selvom han eller hun måske tester dig ved at være usamarbejdsvillig. Husk på, at de faktisk er samarbejdspartnere, og at det er op til dig, at vi ligeholder denne kontrakt, selvom tingene kan opleves vanskelige. Vær lojal, giv feedback, både på godt og ondt, og sørg for at være imødekommende, så menti oplever at blive set. Skab tillid ved at spørge og lytte interesseret. Vis, at du ikke har berøringsangst over for menti's udfordringer. Husk, at de er samarbejdspartnere. Find mere inspiration og flere materialer til arbejdet med at være mentor på cabiweb.dk.skrosdræk virksomhedsmentor.